Nå, kan vi lige finde en sten? Hvad fanden er det? Åh! Look up. Pick up, trap, fight. Så har vi en fælde. Hvordan fuck crafter man i det spil? Man skal bare trykke prototype. En økse. Fedt. Skal der choppes det her tree. Så får den hele armen nu. Læg der ned. Hvad fanden skal det her? Angreb! De hænger lidt med hovedet, dem her. Hvad fanden der var en fugl? Build campfire. Kom nu. Oj! Hvad sker der? Lys! Løb over. Så mens vi sidder her om lejrebålet, så kan jeg lige tage en slurk af min Faxe Kondi. Og hælde den ud over mig selv. En lille bitte træstup. Take that, nature. Et lejrebål. This fire is getting a bit low. Prøv lige at se det lækre vand. Det skal jeg kraftedeme ikke udsvømme i. Det her spil ligger nok kedeligt. Det handler bare om at samle græs og træer. Hold nu kæft, hvor er det kedeligt. Hvad fanden er det? En lort? En pinecone? Hvad fanden er det? Plant. Det er som at få træer. Fight. Det gider vi ikke. Så skal der kraftedeme laves en bål. En bål lige her. Ja, lige der. Så kan vi flække nogle træer. Hvad fanden er det for en grimmerjern derovre? Det er en Eidercope. Folk. Det kan ikke stoke. Silke underbukser. Fuck, den kan skade. Det vidste jeg ikke. Gå ind til bålet og så die with you, motherfucker. Man kan bare holde den ind. Der er en lille rabbit. Nu bliver den angrebet, den lille rabbit. Nå, det gjorde den så ikke. En flint. Samle den op. Hvad er det der? Wormhole. Hvad tror jeg, der sker, hvis man hopper dernede?